Nu skal du hænge fast lige, ikke? For i går blev du endnu en gang bevist, at DK4 Bingo med Peter Skram har Danmarks bedste bingovært. Og her der skal du se, hvorfor han er så god. Den her redning, den slår 18 streger under. Han er helt oppe i Superligaen, når det kommer til live TV. 31. Lad os se, hvad der sker. Ja. Der har vi vores flotteste godsduftserie. Nej. Er den ikke fin? Nej, jeg kan ikke tåle den. Nå, jamen prøv nu at se. Der er jo nok 6, måske 7 julegaver. Ja, men det kan jeg ikke bruge til noget. Nå. Jeg ringer i morgen. Ja, men det er helt i orden. Vi finder okay. Altid en løsning. Ja, det gør vi. Det er godt, Mark. Hej, hej. Hvad siger du med? Er det så nemt at komme igennem? Nej, det er det nemlig ikke. Der er sgu mange spillere derude, jo. Men det er da bare skide ærgerligt. Det er market, dejlig market for os. Hun får sådan en guft duft til, der gør rigtig godt det rigtige sted. Åh, ja. Og problemet er, hvis man er overfølsom, ikke? Men og som så er der ikke nogen familie, man kan give den. Bare hun afviser meget hurtigt at give den væk. Men det gør hun. Ja. Men surer du tættere? Fordi nu eksploderer det et stort Peder Skram-fyrværkeri. Fordi selvom Marke der, hun ikke var helt tilfreds, så har DK4 landets bedste bingospillere. Vi kommer nemlig ind, hvor det viser sig, at den næste seer, dog i lørdagens udgave, har vundet en trold. Det betyder, at der så skal drejes på lykkehjulet. Og det gør man ved at trykke 7 på sin telefon for at starte hjulet. Og så trykker man derefter 8 for at stoppe lykkehjulet. Ja, det var nummer 4, der var en trold. Ja, rigtig, Peter. Ja. Du er godt nok en guttermand. Jeg har også ventet på det snart 2 år. Nå, det har du. Ja. Jamen, det er sådan set din egen fortjeneste. Ja. Ja, tak. Så nu skal du trykke på tast 7 på din telefon. Du kan måske ikke se fjernsynet derfra, hvor du sidder. Julet skulle så lige have lidt med det 40 her. Jeg lige klippet her. Man skal bare læne sig tilbage og nyde det. Ja, det er fint. Ja, det kører det hele, og nu skal du trykke på 8'eren. Nu skal du trykke på tast 8. For at stoppe julen. Det var altså 8. Hallo? For at stoppe julen. Du skal lige trykke på 8'eren. Sådan. Sådan der. Det er fint. Det er gjort. Ja, du er dygtig. Det er snart en hel melodi, du spiller for os der. Alt er i orden. Du behøver ikke at trykke mere. Sådan. Prøv at se, hvor hun vinder. 7 gange rækken, det er toppen. Sådan. Se, er vi der? Hallo? Er der nogen? 20 gange rækken bliver det i hvert fald til. Vi siger tillykke. Du behøver sikkert trykke mere. Det er rigtigt. Jeg tror, vi har mistet forbindelsen. Hallo? Nå. Jamen, jeg kan godt høre, der er nogen. Men altså, vi har fundet 20 gange rækken, og så sender vi gevinsten. Tillykke, ha' det godt. Det var spil 2, og vi fandt en trold. Jeg håber, det gik op for vinderen. Nu skal vi rydde alle plader og gøre klar til spil 3. Og efter spil 3, Helene Fischer. Det er gammel Toft. Det er ligesom gamle mennesker i en bil, ikke? Det er bremsen, du skal trykke på. Tryk på bremsen. Altså, der er ikke noget, der fungerer der. Men det, der er det fede med at finde ud af her, det er, at hvis man er fast seer, som jeg er, af TV-bingo her i weekenden, det er, at man tænker bare, man skal bare trykke et eller andet på sin telefon, ikke? Du ved. Man tænker, det virker jo ikke. Det er bare dem, der starter og slukker hjulet. Men nej. Det er rigtigt. Det er sgu 7 og 8. Det er ægte bingo. Altså. Der er ingen anden, der har sat en relæ op, der, eller hvad sådan noget hedder. Et relæ. Alligevel. Præcis. Og så igen bare kærlighed til DK4's seere, ikke mindst også til Danmarks bedste bingovært.